Jeg er danser og koreograf og arbejder nu på forestillingen Tremble. Der er fuld knald på herinde på scenen en uge inden premieren. K-Select er et samarbejde imellem Statens Kunstfond og Det Kongelige Teater, hvor Det Kongelige Teater stiller lille scene til rådighed i 20 uger om året for frie og uafhængige grupper. Vi elsker at præsentere alt muligt forskellige slags scenekunst, og gennem K-Select kan vi give vores publikum et endnu større udbud af flere forskellige slags udtryk. Det er ret særligt at være en del af K-Select på Det Kongelige Teater, fordi det skaber et rum for uafhængig og eksperimenterende scenekunst. Det er helt fantastisk at være i den her smukke bygning og møde alle de mennesker, der kommer igennem sådan et produktionshus, som Skuespilshuset er. Så der er hilsepligt, så alle skal sige hej til hinanden. Det skaber en dejlig atmosfære på teatret. Alle genrer inden for scenekunst kan søge, og vi lægger også vægt på, at det både er etablerede kompagnier og mindre etablerede kompagnier, der kan søge. Ikke alle scenekunstnere har et fast hus, og hvis vi kan åbne vores hus gennem K-Select for, at flere kunstnere kan udkomme og kan koncentrere sig om at skabe kunst, så er det til glæde for os alle sammen.